Lighthouse. Ej, inden folk nu lige begynder at brokke jer sådan noget over, at men du har ikke en ret god stemme, og det lyder af helvede til, og så videre, ikke? Så synes jeg lige, skal vide, at min stemme er ikke på toppen i dag, fordi jeg har lidt ondt i halsen og så videre. Og fryser pænt meget, det er også derfor, jeg har taget stor sweater på igen. Også selvom der er godt vejr udenfor, og jeg ved det godt. Det lyder rigtig mærkeligt, men sådan har jeg det lige nu. Folk de har efterhånden spurgt mig i lang tid, om ikke jeg ville synge en lille sang. Så jeg overvejer meget. Og så tænkte jeg, jo, hvorfor ikke? Vi synger sgu en lille a cappella, jeg har lært til drama. Den lyder sådan her. Halleluja, ho ho Hosianna, he loves me and I got the joy of love. Den var ikke ret lang, jeg ved det godt. Men det var også meningen, for folk har altid spurgt, om jeg ikke ville synge en lille sang. Så den fik I nu. Jo, I må gerne kommentere, men jeg gider bare ikke alt det der. Det lyder jo mega ringe og alt sådan noget. Det gider jeg ikke. Det gider jeg slet ikke køre på. Så hvis I ikke har noget positivt at sige, så lad være. Så bare blend jer udenom. Altså, jeg er da ligeglad. Men jeg vil smutte igen. Hej hej.